J. Hun skal vel nok smage. Yeah! Hun skal vel nok smage. Hej ho, rødhårens smalle mand. Hej ho, rødhårens så godt vi kan. Hej ho, rødhårens smalle mand. Hej ho, rødhårens så godt vi kan. Alle ryster helt af skræk, vi så gerne løbe væk. Når vi rider på maskinen, slipper ikke bygget fri. Hej ho, rødhårens smalle mand. Hej ho, rødhårens så godt vi kan. Vores lever kælling kan finde mad til alle mand. Sikker denne lille fugl, hun skulle nok være blevet i skjul. Hun skal rigtig smage godt hjemme i vores rødhårdsland. Det er græs og rig og blå, hun får ikke lov at gå. Hej ho, rødhårens smalle mand. Hej ho, rødhårens så godt vi kan. Hej ho. Stop! Hun skal lege med mig. De får ikke lov til at slagte dig, så længe jeg ikke er vred på dig. Tak. Mig skal du ikke takke, for hvis du prøver på noget, skærer jeg dig med denne dolk. Nu skal vi sove. Se duerne der, de sover allerede. Om natten fortalte røverpigens duer, at de vidste, hvor Kaj var. I Snedronningens palads nær Nordpolen. Skynd dig, havde de sagt. Hans hjerte bliver til is. Hej ho, rødhårens smalle mand. Hej ho, rødhårens så godt vi kan. Hej ho, rødhårens smalle mand. Hej ho, rødhårens så godt vi kan. Den næste morgen hjalp røverpigen Gerda med at stikke af på et franskdyr. Det bar hende gennem Lapland helt ude i den øde Finnmark. Der mødte hun en gammel finnekone. Ved du, hvor Kaj er? Ja, du lille, han er hos Snedronningen. Ved du, hvor hendes slot er? Ja, men ser du, Kaj synes, at alt er godt og smukt hos Snedronningen. Men det er fordi, der sidder et glasblind i hans hjerte og et glaskun i hans øje. Det må du få ud. Kan du give mig styrke, så jeg kan overvinde Snedronningen? Lille Gerda, jeg kan ikke give dig større magt, end du allerede har. Det sidder i dit hjerte. Gå blot, mit barn.
Jeg skal lægge dette puslespil, ellers bliver jeg ikke min egen herre. Kaj, det er mig, Gerda. Kaj, ved du hvad, vil jeg slet ikke reddes. Og så tøede den lille Gerdas tårer isblinten i Kajs hjerte, og han græd, da han så Gerda. Hans tårer fik glaskornet ud af hans øje. Sammen fik de lagt puslespil, så det dannede ordet evighed. Sammen vendte de hjem. Snille under en vinterside iskolde sne. Jeg ved i en rose, hvad der skal ske. For solen vil smelte hver en iskrystal, og vinteren mister sin hårde skal. Hver lille knop og hver lille blad, en glæde for livet handler. Og altid skal vi følges ad, for vi er bedste venner. Det var godt, Kaj havde Gerda. Ja, hun glemte ikke deres venskab. Det var et meget flot eventyr. Ja, jeg kunne se det for mig. Ja, det var ligesom vi var med. Har du selv fundet på det? Ja, og det glæder mig, at I kan lide det. Har du fundet på flere? Mange. Men se, der kommer nogle af dem jo. Hvad er det? Det er den kongelige hjert kun for rigtige prinsesser. Hvad siger I, hvor mange kys en svinedreng kan have? 100 kys vil han have. Jamen, så bliver jeg bare smidt på bordet. Ja, og så må du stå i regnen og synge. Du lever Augustin, alles ist væk, væk, væk. Du lever Augustin, alles ist væk. Hvem vil købe svogelstikker? Hvem vil købe svogelstikker? Vil du ikke nok at købe nogle svogelstikker? Fryser du ikke? Jo, jeg tror jeg nok af svogelstikkerne på én gang. Og så kommer min mor og hælder mig til et smukt sted med glans og glæde. Han har slet ikke noget tøj på. Se, han har slet ikke noget tøj på. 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 Jeg kommer med bud fra de varme lande, hvor Tommelise bor. Blandt blomsters engle, jeg skulle hilse manden, som kan fortælle eventyr. Tak, Hans Christian. Tak, fordi du gav mig så flotte vinger, og det med at bære alle de smukke eventyr rundt i hele verden. Børn, hver gang I ser en svane, så send en tanke til Hans Christian. Det fortjener. Er du H.C. Andersen?
Jeg vidste det. Han er jo død. Er du dum, Hans? Skal ikke lige skrive og fortælle eventyr, hva'? Jo, men... Så er det jo dig, der har skrevet alle eventyrene, også den med den gamle ælling. Så er det jo dig, Mille, og du er berømt hele byen og opvist på grund af dig, Nissen, blev 70 år. Det kan godt være, at han ikke er død, men han er altså helt vildt gammel. Tak fordi I lyttede, børn. Mit liv har været fyldt med eventyr og oplevelser, og jeg har kunnet rejse meget, men det er i Danmark, jeg er født. Og til jer, tak fordi I kom. I Danmark